Hvordan udtaler man røg bagfra? Røv? Det ved jeg, det er sgu da. Laurits, jeg har tænkt på, at der er jo rigtig mange mennesker, som har det meget ubekvemt ved at synge. Og så alligevel så har jeg tænkt på, om vi to måske kunne få danskere til at synge øverst på hinanden inde på lørdag. Men hvordan får vi det? Ja, altså, vi har ikke tid selv. Jeg tror, jeg kender. Ja, det kunne godt være mig, hvis det var. Det var også dig, jeg tænkte på, Christina. Ej, det var sgu da heldigt. Ja. Men vi skal ligesom have tungen på glæde. Vi skal have ordene ud af dem. Hvis der er 0 personer, der ved noget, hvor mange ved det så? 0. 0. Og hvis du ikke må sige 0? Ingen. Ingen? Ingen. Så der er ingen, der ved. Hvordan udtaler man røg bagfra? Gøj. Nej. Nej. Gør. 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 Røv. Det ved jeg, det er sgu da. Hvad er 1 plus 1? 2. 2. 2. 2. Så længe jeg lever. Så længe mit hjerte slår. Et andet ord for at være doven. Afslappet. Sløset. Glad. Og hvilket bogstav kommer efter Q i alfabetet? Ej, det ved jeg ikke. U. Det gør R. Og hvis man er en rigtig god skuespiller, så kan man vinde en pris. Hvad er det for en? En Oscar, for eksempel. Så er det jo en Oscar. En Oscar. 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 Hvis du synes, nogen er vildt sød, hvad vil du så sige til dem? Du er vildt sød. Du er rigtig sød. Du er sgu da meget cute. Hvor I dejlig. Nej, det ved jeg. Hvis jeg spiser 100%, hvor meget kagen har jeg så spist? Ja, det hele. Det hele? Hvad har vi under fødderne? Sko, strømmer, såle. Sygt sko. Hvis ikke det er noget, vi har på fødderne? Gulvet. Gulvet. Hvis en person ikke kan tænke klart, så er de gået fra? Forstanden. Så er de gået fra forstanden. Forstanden? Forstanden. Fra forsnotten, fra konceptet. Hvis vi to nu er rigtig dårlige til at synge, hvad burde vi så gøre? Lad være med det. Øv os. Øv os. Tis stille. Gå til sangtimer. Hvad gør man til en sangtime? Øver. Nå, øver. Og hvis jeg stoler på dig, og du stoler på mig, så stoler vi på? Hinanden. Så har vi et godt ægteskab. Ja. Hinanden. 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 Vi er mål. Ja. Gid godt. Du er det. Er det spændende ikke, hvad jeg skal bruge det her til? Ja. Det kan jeg godt stå. Inden hvordan man gør selv glad. Og øve også på hinanden. Lige om lidt. Ja. Vi to. Voksne. Du er... Kvinden. Jeg er... Manden. Hele. Forstanden. Lad os øve os. Wow. Jamen, de kan jo godt. Det kan de sagtens. Hvis I har mere musik i kroppen, så kig med på lørdag, hvor der er Dansk Melodi Grand Prix. Det bliver sendt på DR1 og DRTV. Og der tager vi også lige en ekstra omgang i Manation, ikke? Det gør vi. Vi åbner ballet, og vi glæder os til at se jer.